Ja, så kom du i gang med at anmelde de fucking... Så vi gør det et andet sted. Jeg tænkte, vi skulle sidde ned, når vi anmeldte det. Ja, så sæt dig ned. Good cola. Ja, hej. Og i dag der skal vi så teste, hvilken Kuld Cola der er bedst. Om det er Kuld Cola på dåse, klassikeren, som vi alle sammen kender den. Det var den første, der udkom jo. Og min personlige favorit. Og så har vi flasken, der er jo så også smart, fordi man kan åbne og lukke den, som man nu har lyst til. Vi kan starte med flasken. Den er ikke udpræget stilet. Den er faktisk lidt grim, for at være helt ærlig. Og noget jeg har lagt mærke til, det er, at de har brugt industrilåg. De har sige, at de har ikke brugt deres eget låg til det. De har bare taget et eller andet fra en grim låg. Fuck det. Så har vi den. Den er kold. Det første, jeg lige udenbagt lægger mærke til, det er måden, den sådan kommer ind i munden. Det synes jeg ikke. Det kan jeg så godt lide. Den har altid været en flaske sådan. At det er sådan bare... Ja. Det er ikke rigtigt forstyrrer. Det har jeg det egentlig fint med, synes jeg. Jeg synes, at flasken er lidt blød. Det er absolut ikke et kvalitetsstempel. Det har vi andre colaflasker. De er sådan lidt knap så slasket. Jeg har det udmærket med måden, hvorpå colaen kommer ind i munden. Fordi at det er en flaske, og jeg synes nogle gange, at sådan nogle dåser, de kan godt rive lidt i læberne. Og så det er en fin cola. Det smager ikke kult. Det smager cola. Det smager dejligt. Og så har vi toren her. Det er Kuld Cola. Flasken, det er jo bare en runner-up til den her, synes jeg. Det er jo ingenting i forhold til en dejlig dåse, som vi kalder den. Og det første, man lægger mærke til, det er bare, hvordan man åbner den. Ikke videre funktionelt, kan man sige. Flasken er lidt nemmere at åbne, men okay. Down it goes. Den er meget bedre, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, at det kan have noget at gøre med, at flasken måske er lidt dårligere til at holde på smagen eller andet, men jeg synes, den er meget bedre på dåse egentlig. Helt ærligt, så kan jeg ikke smage forskel. Men selvom dåsen også er sådan lidt slatten i det, men det er sådan nogle aluminiumsdåser, så kan jeg bedre lide den, sådan at holde ved. Også man føler, at den er større. Den er dejlig. New. Den er stadig ny. Hvor gammel er den? Det ved du. Du er fan. Hvor gammel er den? Altså, den er... Jeg tror, jeg drak den, da jeg var på efterskole, altså... Den er sgu... Det er mindst et halvt år. I hvert fald et halvt år. Ja, så er den ikke ny mere. Det er så også lidt træls ved dåser, at der ligger sig sådan lidt cola der i den der rande. Og så bliver man nødt til at gøre sådan hele tiden. Men til slut kan vi så sige... Flasken. Hvor mange stemmer får den? Jeg vil sige, jeg stemmer på dåsen. Jeg er mest til dåse. Du er mest til dåsen? Ja. Okay. Jeg vil skulle sige, at flasken, den får ikke min stemme. Hvad med dåsen? Den får min stemme. Personligt? Jeg er dåsen. By heart er jeg på dåsen. Det har jeg altid været. Så den får sgu også min stemme. Og hvad kan man så lære det? Ja, altså, dåsen er bedst. Det er den. Syg. Nice. Fuck, dåsen er god på dåsen.
god en.